God onsdag. Så klokken 8. Tyrer mit vand lukker lige om lidt. Mit vand lukker lige om lidt. Jeg bliver sendt ud på borgerservice af min kommunes forsyninger. Alt vandet bliver lukket nogle timer, fordi de skal bare arbejde på vandledning. Så jeg fik, eller kalder den her video, fået forstoppelse af flæskesteg. Jeg spiste 2 kilo mad og søndag. 3 dage siden spiste jeg stegte pølser med flødekartofler. Så var jeg i Lille og Netto, der havde brugsen sådan noget flæskesteg 10 kroner bakken. Og for en dag så købte jeg sådan en bakker hver, men du skulle spise samme dag. Så jeg har så købt kartoffelsalat i Lille. De har 10 kroner for 400 gram. Så spiste jeg sådan 2 bakker, altså 800 gram kartoffelsalat med 3 skiver flæskesteg og frikadeller over 2 gange. Så jeg godt mærke, at der var noget ved min mave. Jeg havde ikke fik sådan en maveknæ. Men allerede mange uger siden, jeg godt mærke, at der er sket et eller andet efter, at jeg spiste flæskesteg. Som om nærmest jeg har fået forstoppelse og dårlig mave samtidig. Så jeg har aldrig haft problemer med at spise flæskesteg. Men jeg tror måske det er fordi, det er sådan noget datotilbud. Jeg tænkte på måske, det var lidt gammelt. Og der har været bakterier i eller sådan noget. Det er sådan noget datotilbud flæskesteg, jeg køber. Det tror jeg nu ikke. Da jeg tror bare, min mave ikke. Min fordøjelse er rigtig tog. Så det er altså farligt. Der er altså nogen, der rører på hospital. Men så meget har jeg altså ikke spist. Jeg har spist 3 skiver flæskesteg søndag. Men altså, når min mave ikke tålte, så spiste jeg mandag. Så var jeg i Rosen mandag og købte 3 skiver flæskesteg mere. Spiste det, og så efter det, så fik jeg faktisk rimelig dårligt om aftenen. Og mandag fik jeg det dårligt, så jeg har ikke spist noget mad. Siden det der flæskesteg mandag aften. Så jeg har mad også. Jeg har brød og ost og sådan, men jeg ikke begynder at fylde en masse mad ovenpå. Så det der jeg har spist der søndag, er sådan lidt på vej ud nu. Så jeg kan mærke på min mave. Jeg har stadig lavet min mave helt spændt og oppustet, som om jeg lige har spist. Men det er så 1,5 dag siden jo. Så jeg kan mærke, men det er så ikke så kritisk over hver gang. Det er blevet bedre dag, men stadig jeg er utilpas og sådan. Så det må jeg lade være med at gøre så. Jeg må lade være med at spise flæskesteg desværre. Så det skal man altså ikke gøre. Man skal altså ikke sætte sig til at spise 0,5 kilo flæskesteg. For sjov skyld eller 1 kilo. Der er mange videoer på YouTube, hvor folk spiser kæmpe mængder mad og sådan. Får mange 100.000 visninger og mange millioner. Det er faktisk farligt. Det er farligt at overspise, fordi man kan få forstoppelse i ens tarmsystem faktisk. Man ryger på hospitalet. Så nu slemt er det nu ikke. Nu heldigvis, men jeg må stoppe nu. Stop med at spise. Så jeg er kommet ud. Så er det ikke det, så er det også sidst på morgenen, det er alt muligt stress. Og bare der også lort allerede nu. Der er ikke specielt varm af min stue, føles hele tiden fugtig og lort og sådan noget. Og så er stress med dårlig økonomi. Det er slutningen på måneden så. Men min førtidspension kommer i morgen, så jeg var på min netbank her kl. 6 i morges. Så jeg har penge til mine regninger i morgen. Så jeg lever fra, jeg har ikke nogen opsparing, så jeg lever fra måned til måned. Det synes min pension ikke kommer, kan jeg ikke betale min husleje. Det er så også ekstra stress, så det må jeg altså komme væk fra det. Må komme ind, så i mindst jeg har 1 måneds eller 2 måneders husleje. Må komme hen til det her engang med en lille sund økonomi. Men jeg har en lille opsparing. Sådan, jeg har penge til mange måneders husleje og mad og så.
Så det var ikke noget, hvis jeg lige pludselig havde penge til et halvt års, så havde penge til et halvt års husleje, mad og sådan noget. Hvis min førtidspension pludselig stoppede, jamen så er der ikke total panikkrise. Så jeg må så hurtigt som muligt få skrabet nogle penge sammen, så har til en måneds regning på 10.000 kroner, så det vil jeg gøre for oktober. Fordi jeg har så 2.000, jeg har 1.000 kroner mere om måneden nu. Fordi den der shopkredit er jo lukket. Shopkredit er lukket og overgået til det første afdrag i morgen. I stedet for næsten 2.500, så er det 1.400. 6.800 så. Så jeg har 1.000 mere om morgenen i morgen. Mere om hver måned, resten er jeg indtil jeg kommer på folkepension. Så, og så er der penge, når den er på 0, så har jeg 2.700 mere, så kan jeg begynde at spare op lidt der. Så må jeg kunne have fra december eller januar, bliver jeg nødt til at have til et måneds husleje, mad og så. Så jeg har det ikke så godt nu, på grund af jeg har ikke haft de her 3 dage. Så men det går bedre nu. Det går bedre, så må der være med at overspise. Det er mega farligt at gøre, men nu har jeg så ikke spist 1 kilo flæskesteg, heldigvis jeg har spist 3 skiver. Men det er også noget at gøre med, at jeg er snart 60. Min fordøjelse er ikke det samme, som man er 40 år gammel og sådan. Men jeg kan godt mærke, at jeg ikke har spist mad i lang tid. Så vil jeg lige lægge mig nu. Lægge mig til Star Trek.